man ja. Man står ude på i sævn, der får man ret godt i det over på det. Ja. Vi må lige tage nogle tårne. Ja, ja. Det er en stor. Ja.
man ja. Man står ude på i sævn, når det hedder det. Så får man faktisk folk ind lidt over for det. Ja. Ja. Ja, kan du bare... Vi ender helt nede på akkurat, ikke? Ja. Det er med store de torpedoerne her. Ja. De er blevet rigtig flotte efter, de er blevet lakeret. Ja, det må man godt se. Nå, de har smidt alle deres hjerter. Nå. Det er jo her spist de meningen. Ja, det er en slags kantine. Ja, kafeteria. Ja. Og de, hvad hedder det? Altså alle fik sammen med. Mhm. Altså bus, altså. Ja. Det blev lavet hernede, og så blev det, hvad hedder det, fordelt til de forskellige mæsser. Okay. Nej, det er spændende at være ombord. Ja. Der boede sig selv. Nå. Sådan en halvofficer. Ja, mellemleder. Mellemleder, ja. Og så er der ikke så meget plads. Nej, altså det er faktisk, det er egentlig lidt sjovt, fordi fra starten af, der var det B-officer. Det altså, fra starten af, der var der A-officer og B-officer. A-officer, det var akademikeren, de andre, det var håndværkere. Okay. Men så med tiden så uddøde B-officererne. Mm-hmm. Og så var der ikke nogen B-officer tilbage, men alle de job, de blev overtaget af sergeanterne. Okay, så, ja, ja. Så røg man, så smed man B-officeren op i officersmæssen, og så fik sergeanterne det her. Okay. Og der var 29 sergeanter. Mellem 20 og 30, og så lidt efter, hvilket det hedder, operationer man var på. Ja. Det så ser jeg. Åh, der er noget. Ser lidt mere sådan. Der er ikke været store udvalg.
Nej, det er så svært nede. Åh. Det var jo nok det, der var gængs. Ja, ja. Det der blev drukket. Det kan man sådan regne ud. Så alle beboelserne, det, ja, det ligger nede. Et og to dæk nede. Altså okay. Her boede officererne nede. Det er hende, der boede sergeanterne. Og de menige, de boede ude agter og ude foran. Okay. Det er også officersbeboelse. Ja. To dæk nede. Og så infirmeri. Oh, næsten. Det er meget smart, de der figurer der. Ja, altså det her område, det er faktisk det gamle omladerum for den kanon, der stod heroppe. Ja. Så da man fjernede den, så kunne man lave et særskilt, hvad hedder det, infirmeri. Ja. Og der har der så også været en sengeafdeling. Og den blev så primært brugt til, hvad hedder det, karantæneområdet. Ja. Hvis der var en, der var forkølet, eller et eller andet mavehul, ja, eller sådan noget, så smed man dem herop. For de menige, de boede jo cirka 40 mand sammen. Okay. Så man var jo ikke interesseret i, at alle skulle blive smittet. Nej, nej. Det er ikke så godt, vi går derinde, for nej, der er de slet ikke færdige. Nej, nej, men det er også. Jeg synes, det er bare super, at du gider vise rundt. Det er jo så radiostationen, som en i dag er aktiv. Der sidder nogle radioamatører og passer den, når vi er åben. Okay. Jeg skal have noget udstyr. Det er jo gammel skib, det her. Og dengang, der spiste skibere for sig selv. Han var ikke velkommen i officersmæssen. Ja. Derfor havde han en mæskask, og der blev lavet mad til ham heroppe. Hvis han skulle ned i officersmæssen, skulle han inviteres. Det ville jeg vel. Og han boede sig herinde. Så har han sin egen kamp. Og han har boet standsmæssigt. Han har boet forholdsvis standsmæssigt. Han har også eget soveværelse. Han har eget og bad. Og bad også? Ja. Okay. Så herover der ved jeg det. Hvis nu en skadeschefen eller en højrestående officer var med, så boede de derinde. Nå. Nu, der er ikke så meget lys derinde, men der er et lille lokal, som hvis der for eksempel var højere gæster, men så boede de derinde. Okay. Det er et stort skib. Ja. Det skulle meget passe ombord. Ja, så tænker jeg på, at de er tre gange for stort end den her. Okay. Så er vi oppe i operationsrummet. Som under klar skib rummet mellem 30 og 40 mand. Okay. Der har man krypterum og torpedo. Solerum. Og herinde der var så en forreste artillericentral. Den var det ene der. Okay. Thank you.
Og der havde hver stol havde sin funktion. Ja. Hvis det stilte forstående, fik jeg foran forstander blødt. Og der har vi så, hvad hedder det, det er godt nok et, hvad skal man sige, et, altså det er ikke et live billede, det der, det er et bånd, vi kører bare for at vise, hvordan det så. Ja, ja, selvfølgelig. Så. Jeg mener jo ligesom om. Men den skærm, den var faktisk i tre dele. Ja. Altså du kunne vælge at få alle målene på, eller du kunne vælge at få luftmål på, eller sømål, eller undervandsmål. Okay. Så kunne man så se, så kunne du, chefen sad herovre, operationsassistenten, så kunne de skifte og følge med i, hvordan det. Ja. Mhm. Det er jo det, vi er over nu her. Nu er mig, ham der var med. Ja. Vi er over for Jernsgården Træværk ude i Brobindringen. Ja. Så vi er klar til, når de åbner. Ja. Ja, det er jo skrevet, at du gik af sne. Ja. Men det her ude, det har ikke set. Så det skal bare blive helt ned. Jeg kan godt se, hvor jeg er kommet. Jeg er kommet der. Ja, ja. Vi er højt op nu. Kongekaluten, og så det hedder det. Det er 20 mm. Det er gamle, faktisk de skal ordentligt. Helt fra 2. verdenskrig. Ja. Men man fandt ud af under Balkankrigen, at hvis et skib går dødt, og dem der var nede i skibet, f.eks. uden lys eller noget, moralen den dalede, hvis de kunne høre, at der ikke skete noget op ovenpå. Okay. Men de engelske krigsskib, der havde, der er nogen, der havde småkaliber 20 mm og sådan noget, med egen mål drivkraft, ikke også? Og de kunne så skyde mod det, der kom ind. Og det højnede moralen. Så efter Falklandskrigen, så blev alle danske skibe udrustet med 20 mm. Okay. Ja. Som et sidste nærforsvar, ikke? Ja, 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 ja. Og det var sådan lidt sjovt. Det skal være 4 af dem. Der er 4, ja. Ja. Og der er mange, der siger, at det var noget gammelt lort, men det. Jamen, altså, det virker. Det virker sgu. Ja. Jeg har en oplevelse fra en stor øvelse, hvor vi lå nede ved.